Hej. Hej. Ja, nu vil vi gerne spille Herobrine Adventure Map. Vi spiller på normal, og vi har trykket. Døren åbner. Okay, ja. Boss Fuck. fight, double tutorial test. Jeg kan ikke lide boss fight. Au. Yes, vi kan ikke slå hinanden, Lauke. Det eneste... Jeg fik musikblad. Læg den i der, tror jeg. Ja, det var det. Og irriterende musik. Yes. Den læser vi. Det var der godt nok mange af. Save the Victor and His friend from the zombies. You can find them hiding in the little house in front of the manager. Okay, der er meget tid. er der mange sider? Nok quest 2, den er jeg sikker. Okay. Øhm, End of tutorial. Dum. Did you really? Ja. Hey. Vi læste det hele. Uld. Var der uld? Nej. Du skræmmer mig lidt nogle gange. Jeg spiser noget bedre. Duk. Der er et eller andet weird med det her. Sådan. Jeg kan ikke lide Herobrine. Kom nu, bare lad være med at slå hinanden. Så man okay. Au! Fuck. Hvad med, at vi slås med monstrene i stedet for hinanden? Bare eventuelt. Jeg dør. Jeg døde ikke. Ser de mærkeligt ud på din skærm? Ja, de ser mega mærkelige ud, selvom jeg ikke har texture pack. Jeg har texture pack, og de ser også mærkeligt ud på mig. Det er underligt, hvordan de kan lave zombierne, så de ser sådan ud. Det er nok MC Edit. Ja, det kan være. Fordi at uden texture pack ligner de overhovedet ikke zombier. Også med texture pack, der ligner de heller ikke zombier. Hvor kom den fra? Det er bare normalt zombier med Blade på hovedet. blad på hovedet, og så har de farvet læderrustning. Man kan nemlig farve læderrustning i ticket. Lauke, jeg tror ikke, det er ticket, det her. Alting er ikke ticket. Jeg skal nok lade være med at løbe så meget. Ja, god idé. Det tror jeg også, jeg lader være. Vi har ikke løbet så meget. Jeg har kun 2 bøffer tilbage. Ja. Spis rådden kød, hvis du spis rådden kød og håb på, at du ikke mister så meget. Okay, Lauke, nu gør vi det. Nu går vi ind. Skal vi derhen? Ja, vi skal ind foran den der ting. Ups. Det er morgen. Nej, det er det ikke overhovedet. Det er net. Huset. Fuck. Hvorfor over? Det var ikke. Stensvær ligner en knogle ind på min. Fuck ja. Lauke, jeg dør. Når man dør, så spawner man langt væk. Er det snyd at sætte spawn? Ja, det er det. Ja, det vil jeg sige. Ikke sådan nogle kommandoer. Det gider vi ikke. Jeg fik et træsværd og et stensværd af det her. Jeg har 2 træsvær. Jeg har et stensværd. Og jeg har 4 træsvær. Holy shit. Er du der? Ej, du slog mig. Nej, okay. Jeg Du blev dræbt. døde af en zombie. Hey, jeg mister ikke mine ting. Hvad? Jeg mister ikke mine ting. Det er keep inventory true. Det er ikke os, der har sat det til at gøre det. Det er den her del. Så. Det må man godt. Hej, Vince. Hej. Var Vi det har ikke en af potions. Rådden kød. Fordi det er lækkert. Hylde nu.
Lauke, gem noget bytte til mig. What the Lauke. Du har byttet, de kan ikke bytte mere. Okay, så lad... Fucking giv mig halvdelen af dine bøffer. Jeg har 6 bøffer. Ja, du havde 4 til at starte med. Så... Nå, nej, så skal du give mig 1 bøf. Har du ikke noget rådent kød? Jo, men de kan ligesom ikke bytte mere. Kan de ikke? Nej. Nå, okay, fuck, det kan de godt. Det var bare fordi, at jeg var i gang med at bytte med den, så kan Nå. du ikke bytte med den. 2 stensværd, du får den ene. Der er en, der vil give en diamanthjelm Ja, for en guldklump. Åh, Jeg fik et enchanted stensværd. ja, det var mig, der gav dig det. Jeg havde, det lå i kisten. Ah, har du også et? Ja. Det ser her nice ud for mig. Men det ligner faktisk lidt en knogle, hvis jeg kigger på mit ikke enchanted stensværd. Okay, det En rigtig grim knogle. Ja. Enterkisten. Til din personlige linser. Questlog. Og nogle af mine svær. Dårlige stensværd deri. Jeg skal også have nogle gode ting deri. Lauke, det er en dum idé, for det ser vi kommer til at særlig mange af de der. Ej, jeg er så spændt hvor man smadrer. Kan du det gøre? Det gør vel ikke noget. Bare du ikke smadrer sådan nogle rigtige blokke. Se. Spil var jo ikke en rigtig blok. Jo, men. Skal vi lade os i questlog? Eller har vi klaret den? Ja, det har vi. Der er næste side. Godt, næste. Head to crypt and find the skeleton king. Fuck. Kill him and use his music disc on the jukebox. When it's done, make sure you loot the gold nuggets. Victor will be able to exchange them for very powerful loot. Okay, så det er ham der. Ham der. Det ligner Herobrine med mig. Creepy. Den anden mangler et øje. Ej, lol, jeg elsker det ikke. Nå, hvor skal vi finde de klumper? Klumpedumper. Guldklumper. Nå, jeg glemte at læse færdig. Okay, nå jo, ja. Head to the crypt and find the skeleton king. Og så skal vi dræbe ham, og så... Hvor er the crypt? Okay. Det googler jeg lige. Hvad fanden det betyder. Minecraft Wiki, og du virkelig hvad en crypt er? Hvad? Nej, jeg Minecraft Wiki'er det ikke. Jeg Google Translator det. Okay. What? Head to the crypt and find the skeleton. Det er en krypt. Nå, ja, okay. Men hvad fanden er en krypt? En krypt? Nej, det googler jeg. Det lyder lidt som en krybbe. Nej, en krypt. Er det ikke sådan et kæmpe bjerg-ting? Nej, det tror jeg ikke. Der er ikke nogen kæmpe bjerg i nærheden. Det er der. Eller måske The Crypt er det der fucking nice hus. Ej. Wikipedia. Så det kommer nok til at tage lidt tid, for der står altid alt for meget inde på. En krypt af græsk kryptegnskjole er et helt eller delvist underjordisk rum. Dette rum har ofte hvælv og ligger som regel under koret i en kirke. Så ved vi det. Ja, okay, underjordisk. Det der nok kirken. Nej, det er Herobrine's mansion. En mansion er for eksempel en villa eller et meget stort hus. Så må vi finde krypten. Kirken. Jeg kan ikke lide ham der. Han har en enchanted bue og jernhjelm. Måske taber han nogle af tingene. Ja, Gimme. Jeg fik knoglerne. Fik du ikke andet? Nej. Bi. Gimme. XP. Wow, der. Prøv at se. Jeg er level
armor. Og så har den Nej, og så diamantbukser. Fuck, hvor OP. Det eneste, man kan høre, vores museklik. Så vi bare, fuck, der er flere af dem. Den er diamanthjelm. Hvor skal vi have den? Hjælp mig. Hjælp. Hvor er du? Nede ved den der mærkelige sø, TP. Sø. Og slås med 2 monstre, der hver især har 1 diamant. Fuck, du skal ikke gå i vejen, Laura. Det kan vi ikke. Jeg skal ikke lade være med at gå i vejen. Jeg skal ikke lade være med at gå i vejen, så det vil sige, at jeg skal gå i vejen. Der, jeg vil have din diamant. What, mit enchanted sværd bliver slet ikke brugt. Du fik hans bukser. Men de er næsten brugt op. Protectin 1 og Protectin. Hungry King X. Nice. Så vil jeg have den næste ting. Hey, hvad fik du? Intet. Kun rundt kød. Så vil jeg XP næste gang. Jeg er level 11. Jeg er level 7. Jeg er også lidt bedre til at tage XP end dig. Nej, du stjæler altid din XP. Især ikke på mine time. Ja. Det her er ikke mine time. Inde på en faction, hvor der er et eller andet mob arena. Ja, mærkeligt noget. Sjovt nok, men det er sjovt. Man kan heldigvis se killsen. Kan du hjælpe mig lidt her? Jeg har fundet... de begynder at slås med hinanden. Hvor er de dumme. Hold kæft, hvor er de... shit, jeg bliver skudt af en rimelig OP. Hey, er det her ikke kirken? Ej, det kan godt være. Fuck, jeg er totalt død. Ej, der lever der. Jeg bliver skudt på. Den er dårlig til at ramme. Er det overhovedet mig, de skyder efter? Okay, jeg har brug for lidt hjælp her. Jeg tror, jeg har fundet kirken. Jamen, jeg har brug for lidt hjælp. Fuck, der er sindssyge skeletter hen ved kirken. Ja, det er The Skeleton King hed den. Den vi skal... Ja, der er liv nok! Hjælp mig! Fuck, den er sindssyg. Der er bare sådan noget. En knockback 700, mand. Det ligner sådan noget 80'er. Det skulle det som om det er sådan knockback 40 eller sådan noget. Knockback X. Det er mega knockback. Hvis man bliver skudt, rører man bare mega langt tilbage. Fuck, jeg død igen. Jeg fik et stensværd. Nice. Jeg har allerede et. Syg skeleton. Den er mega overpowered, hvis man bliver ramt. Den Det gør skader satme. vildt meget, og man ryger mega langt tilbage. Wow. Den er altså syg. Så bare undgå at blive... fuck! Det der er sgu da The Skeleton King. Sikker? Ja, den hedder et eller andet med kork. Det der Jeg er døde. mega overpowered. Let me deal with this. Men vi skal dræbe The Skeleton King. Ja, og det er ligesom ham der med diamantbukserne. Smakken har Jeg har stadig en diamant på. noget i jorden med mig. Kan du lige hoppe? Det hjælper ikke. Jeg ved, hvad der hjælper. Sådan! Wow! Ikke det der skelet igen. Jeg kan den altså bare Det ikke. er farligt. Den har du rose i hånden lige nu. Jeg har et jernsværd. Mod drop. Jeg har stensværd. Og der er kun én person, jeg orker at bruge det på. Og der. Ja. Jeg har en bue og en pil. Ja! Han døde. Ja, jeg kom i level 12. Var det ham? Jeg vil ikke XP'en. Har du guldklumper? Jeg er i hvert fald XP. Kig inventor. Ingen guldklumper. Så er det ikke ham, der var king. Så var det bare en eller anden fucking overpowered, vi lige dræbte. Mega tilbage. Ja. Fuck. Nå jo, det var alligevel også nede under kirken, så der er ikke rigtigt. Ja, men går der i hvert fald... Lauke FC says the skeleton king shall be in here. I'm sure he knows about Herobrine intentions. What?
Hvorfor snakker du for os? Vi kan godt selv skrive, mennesker. Fucking kommandoblok. Jeg har fundet en kiste. Gimme. Potions. Drik. Jeg får potion of. Den her, der gør, at jeg får alle mit liv igen. Nej. Lauke, hvad for nogle potions er der ellers? Jeg skulle ikke drikke den der. Der var kun én potion. Jeg lige spiste det. Du har spildt den, hedder det. Du havde da fuld liv, havde du ikke? Eller næsten fuld. Du gør det. Så, kom nu. Ned fra den. Det var mig. Okay, det var ikke kun mig. Den har en chance. Ja. Det... Jeg kunne godt vende mig til et monster, så lidt at slå ihjel. Skynd dig, før jeg dør. Den gav kun ben. Jeg er jernsvær. Hvor er der så mange af dem? Der er en der. Der er så mange af dem. Farvel! Så var du. For bøf. Jeg bruger mit Og mit jernsvær er ude. Hey! Giv mig det potato. Jeg har en kartoffel, og den spiser jeg ikke. Jeg har 4 pile. Har du en bue? Jeg har en Boom Infinity. Og jeg kan skyde. Ja, okay. Jeg har jo endelig pile. Jeg har jo endelig pile. Seriøst? Ja, jeg har Infinity. Fuck, mand. Du må ikke bruge den op. Okay. Vi skal have fat i en armbold. Jeg behøver bare én pil, så Nice. Og den har et rimelig langt navn. endelig pil. Jeg kan ikke lide det her. Skal vi gå henad? Nå, nu har jeg været ned. Jeg tror, det her er krypten. Okay, I må meget gerne skrive i kommentaren, hvis vi er totalt galt på den, for jeg har en fornemmelse af, at det er vi. Jeg får alle armor. Ej, jeg ligner en bedstemor. Ej, jeg mener, når man... Gå her, den kan du få. Giv mig. Vi holder på Det 10 mener. sekunder. Hvad så? Åh nej, håndtag. Fuck. Okay. Der var noget, der åbnede. Der var et eller andet stempel, halløj, der skete. Der er en til kiste. Du har... Hvis du har en potion på dig lige. Og den anden kiste. Nej, der var leggings i den anden. Okay, hvad gjorde vi? Det er her, Lauke. Kom. Lauke, her. Er det ikke rigtigt, man ligner en bedstemor, når man ikke har chestplate på og kun har leggings? Noget andet. Har der hele tiden Der er redstone, halløj. Jeg kan ikke lide det. Kan man se red? Ja. Fucking. Ej, det er ikke nogen, Lauke. Jeg ved ikke, om det er mening. Jeg tror, det er noget til at se, halløj. Se. Kan de komme på træet? Jeg kommer en zombie! Ja. Det her er uhyggeligt. Der. Hvem stiller sig på den? Lauke, der er en i hver side. Okay. Vi stiller os på en hver. 3, 2, 1, nu. Fuck! Jeg skal, hvis jeg kommer til at ramme dig et par gange. Lauke. Rigtig mange gange. Fuck, vi døde begge to. No. Skynd dig til over til mig. Godt. Skynd dig, Og nu dør jeg. Godt, der bare party her. Vi er vist ikke inviteret. Ikke særlig godt. Jeg tager ekstra i. Jeg kan ikke slå den. Yes.
XP. Ja. Jeg tror ikke. Okay, lad os gå igennem her. Jeg har en fucking ret overpeget hjem. Jeg har også en ret overpeget hjem. Har vi... Så. Nej, har vi... Ja, så kan ja. Nej. Det er altså efter mig. Ja, døren lige nu. Fuck, mand. Du kunne ligesom godt lige have taget skralden for mig der. Skrald. Det far der. Totalt tv-snyder. Let me shake it for ya. XP, I love Og hvis it. vi begge to er døde på samme tid, så skal man lade være med at tage freezeball. Ja. Guldbukser. Nej, det er ikke guld. Giv mig... Jeg har været en par. Jeg har rigtig meget forskellige armbord. Fuck. Hvad er der? Der ligger bukser her. Du har. Jeg har allerede. Hvad har du gjort? Nej, mine bukser er blevet brugt op. Kan jeg få nogle bukser? Hvor er de dårlige. Nu ligner jeg ikke rigtig en bedstemor mere, gør jeg? Ligner jeg en bedstemor? Ja, rigtig meget. Stop! Jeg ligner en bedstemor, din og Kim. Har vi lige åbnet det her? Eller kom vi herfra? Vi kom herfra. Ej, ikke mere PvP. Nej, vi mister. Du mister armor. Rigtig meget. Okay, vi stopper. Hvis du slår mig en gang, så dræber jeg dig. Kom nu. Ikke mere. Slår du mig? Det var selvforsvar, jeg kan ikke gøre for det. herind. Nej, Lauke. Trykplade. Jeg ved ikke, hvor vi kom fra. Vi har åbnet det her. Ja, men Lauke, trykplade. Ja, hvad er der med dem? Dem skal vi nok stille os på. Dem har vi jo trykket på. Nej, det er jo ikke her, vi kom fra. Er det? Jo, vi gjorde. No! Vi skal herind, hvor jeg står. Ja, det giver mening. Og Så er der det her rum. Og hvad? Lauke. Har du nogle lort, jeg har gold fået... nuggets? Fuck. Er det lort, at du har fundet det? Jeg Styr dit sprog. Var din mund. jeg ved ikke, hvad det gør. Fuck. Vi falder bare ned. Det er fint. Hey, ja. En OP svær, jeg har nu. Jeg dør så. Jeg er død. Skynd dig, der! Lad mig shake it for ya. Man har sådan nogle irriterende potions. Fuck. Pyha, jeg troede, vi skulle spille med det. De her blindness er vildt irriterende. Jeg har fundet nogle ting. Yeah. Der er godt nok mange håndtag. Nej, jernsvær. Jeg har fundet Jeg har et totalt OP-enchantet jernsvær. Lauke, jeg kan ikke helt så godt lide det der. Ej, fuck, jeg får hele tiden blindness. Min er gået væk. Jamen, det var min også, men jeg har fået den igen. Og jeg har også fået den igen. Det er, når man Trækker i hånden, tror jeg. Okay, nu er det væk. Mit er ikke væk. Ingenting her. Hey, gå lige derind, Lauke. Du skal lige tjekke. Nej, du lukker mig bare ind. Lauke, man kan også godt komme ud igen. Kan man? Ja. Jeg vil ikke være sådan en stupid der gør det. Mand! Der er en kiste lige ved siden af mig, men det er mig, der skal åbne den. Så tager jeg bare de andre kister. Luk mig ud! Okay. Så kommer jeg. Hvor var kisten? Kom nu, luk mig ud! Jeg er første kiste. Menneskerne bliver sure. Seerne bliver sure, fordi at, de kan nemlig kun se min skærm. Fucking blindness. Menneskerne, folk herude, de bliver sure. Ja. Du behøver ikke. Fordi at de bare ser mig stikker. Det herinde. Du lukker mig ikke. What the det virker ikke. What the fuck? Det er hvad der sker, når man prøver at tage hævn mod Joanne. Okay, det her blev så ikke så meget adventure map, det blev mere PvP. Nej, ikke PvP. Okay, ikke mere PvP. Okay, I love you. yay! Jeg har en
få 1. Værsgo, tag det, skynd dig. Der er tid på. Nej. Der er 5 Kom, minutter. så. Der går der et par minutter, så forsvinder de. Jeg har 2 helbredningselixier og 2 regenereringselixier. Fuck. Jeg har fundet ud af, hvor vi skal. Nej. Hvorfor er der kommet? Blindness. Nej. Jeg kan bare høre monstrene. Lauke, jeg kan ikke lide det. Vi skal igennem. Kom. Nej, men jeg bliver ved med at få blindness. Ja, det ved jeg. Det er meningen. Kom, vi skal. Lauke. Nu får du i hvert fald ikke nogen elixir. Fuck, det ser hyggeligt ud. Men jeg er så nej, det gør du bare. Jeg kan ikke lade være. Det er bare ud. Nej, lad være. Lad være. Se, du trykkede mig på trykpladen. Kan det lukke? Hvad gør? Lad være. Lad være. Ikke mere PvP. Nu stopper vi. Nu stopper vi. Hvad Næs. gør de der trykplader? Det er jeg ikke sikker på, at jeg har lyst til at vide. Jeg tror ikke, der sker noget. Jeg tror bare, det er blindness. Fuck. Jeg var gået. Lauke, du går først. Kom. Ind med dig. Nej, ikke mere PvP. Kom nu. Okay, vi står her, okay. Så løber vi. 3, 2, 1. Nu! I'll stay here. Fuck. Jeg står her. Vi skal bare ud over kanten. Wee. Det her er scary. Jeg er level 21. Hvem er dig? Prøv lige at se det her. Ej, det der blindness irriterende. Har vi noget mælk? Nej. Det skal vi have. Vi skal sammen. Det der blindness bliver ved. Okay, jeg har jo endelig pile. Ja, vil du have en ny bue, som også har uendelig alt det der, den er bare slet ikke brugt. Ja. Ej, fuck, den røvede kan. Nej, jeg laver sjov. Tryk Q, det er mere sikkert. Ups. Fuck. Ej. Du fik den. Okay, godt, den har infinity. Det er rigtig godt. Jo, den virker. Hvordan kan det være, selvom der er en lampe, så har jeg fucking blindness? Der er blindness over det hele. Det der kan jeg ikke lide lyden af. Jeg hader gas. Der var Faldt du ned i intetheden? Ja. Ej, den lyd var så mega skræmmende. Det var en gast. Ja. Gast er uhyggelig. Ja. Jeg skruer lige ned. Lidt ret meget ned. Og nu har jeg fundet tilbage igen. Jeg fik, er du bag de her spil? Eller er det nogle nye, jeg har fundet? Hvor kom du herfra? Ja, det er der, vi kom fra, tror jeg. Ej, jeg kan virkelig ikke lide den gast. De er så mega uhyggelige. Det er også bare klamme. Mimi. Det var her omkring. Gurkegilst. Jeg kan se et hvidt løs. Det er et eller andet sted ved. Jeg gik. Prøv lige at kigge på min skærm. Kig på min skærm. Nej, det er en rigtig skærm. Det er det. Ej, scary. Det her. Jeg kan ikke lide det. Nu kan jeg se det igen. Jeg kan ikke lide det, Brian. Er det her bare sådan et evighedssted, hvor man faktisk slet ikke skulle være gået herind? Nej, jeg tror, det er meningen. Er det den her quest, vi var nået til? Du ved ikke, den her er vildt stærk. Okay, jeg slår lyd fra. Farvel lyd. Jeg kan ikke lide det. Nu tør jeg igen. Jeg har slået lyd fra. Jeg har min høretelefoner hængende om halsen. Jeg kan se det igen. Kan vi ikke have nogle fakler? Det vil være meget mindre
Vi er stadig blindness. Prøv at se, selvom der er en lampe her. Ja. Eller er det glowstone? Jeg ikke kan forskel på tingene med min tænkcykel. Okay, må vi gerne give os selv noget mælk? Må vi det? Okay. Okay. A for ja, B for nej. A! Det blev A! Okay, jeg giver mig selv noget mælk. Det gør jeg også. Okay. Hvilket ikke virkede særlig godt. Giv me your milk. Giv mig mælk. Okay. Sådan der. Så har vi mælk. Og vi vil ikke... Men Lauke, jeg Det er tror... det eneste... Okay, det her er meget rarere. Man får det igen lige bagefter. Fuck. Noget. Pis. Når man drikker mælk, så bliver der lyst i 2 sekunder. Jeg kan se dig. Det er mig, det der. Okay, jeg finder den beacon, og så smadrer jeg den med det samme. Jeg tror, det er kommandoblokke, Lauke. Jeg finder den kommandoblok, og så smadrer jeg den med det samme. Hvorfor kan jeg ikke løbe hurtigt, men jeg har ikke... Altså... Du har ikke slowness. Nej, det er det. Jeg kan ikke lide det. Hey, skal jeg slå ned ad kanten? Du er fuld med. Ja, det har jeg også. Det har jeg også. Og i dette tilfælde skyper vi ikke, mens vi gør det. Vi sidder lige ved siden af hinanden, så vi kan se på hinandens skærm. Der er en faktisk. Okay. Mimi! Fuck, jeg er bare hoppet op på sådan en platform. Der er ingen steder for. Er det ikke rigtigt, man er mega langsom? Så nogenlunde. Okay, ja. Fuck, det var tæt på. Jeg tror, vi skal derhen. Hvorhen? Ja, derhen. Du slår derover. Ja, Okay. derhen. I'll try. That's what I call skills. Så skal vi bare... Jeg kan se lyset igen. Hvor? Jeg kan ikke se det. Langt væk. Lidt for langt væk. Hvor stort er det her lige? Man kan hoppe videre, men så kommer vi bare tilbage til det andet. Det gør vi ikke. Der var jeg lige. Vi kan ikke engang snyde med mælk. Vi kan slet ikke snyde. Nej, det Så skulle vi lave en beacon, der gav nattesynselixir. Hvor er vi dumme. Undskyld, folkens, at vi snyder, men... Det er altså virkelig Det umuligt, her er det så- kan man ikke. 8 minutter, dem tager jeg... Fuck, jeg smed mit jernsværd væk. Hey, du har et man til. Hey, kopier dit jernsværd og giv det til mig. Jeg smed mit væk. Okay, vi er lidt snydere. Ja. Der. Og jeg kom til at smide mit jernsværd væk, og det havde rimelig vildt enchantings. Og hvor er det nu? Vil du have det? Ja, jernsværd. Du skal bare kopiere det. Jeg har lige kopieret det. Men så forsvandt det. Det røg ud over kanten. Gjorde det? Yup. Okay, Okay. tag det. Så. Nu har jeg mit jernsværd. Alting er godt igen. Night vision. Yup. Så bliver det bare helt mørkt. Prøv. Fuck! Mælk! Ej, undskyld. Vi snyder måske lidt meget. Jeg kan altså Det er godt nok snydesikker. De vil godt nok ikke have, man snyder. Jeg kan ikke lide det her. Det er scary. Okay. Hvorfor vil de ikke lade en snyde? Jeg troede, det her var det lette mode. Så hvis du bliver ved med at drikke det. Og hvis vi bare kunne klare den her på kreativ. Okay, hvis night vision gør det dårligere, hvis vi så, hvis der er sådan noget day vision. Okay, det er der ikke. Dagslysensor, Ej, jeg hader det her. Ej, men der er en ting, jeg kan gøre, som måske vil gøre det en del lettere. vi snyder lidt. Lysstyrke. Sådan der. Okay, det hjælper overhovedet ikke. Lauke. Nej, men du skal ikke flyve der igennem. Du skal bare have en Nej, men jeg sætter bare fakler. Lauke, det hjælper ikke. Man kan ikke se fakler der uden for ens synsfelt.
Hvorfor skal vi også have det blindness? Hvem er vi? Vi klarer den her på kreativ med mælk. Ja, undskyld folkens, men Det kan vi altså ikke. Det er over vores niveau. Vi tog også det easy, de kalder. Ja, det de kalder easy. Ja. Hvor skal vi hen? Hvor kom vi fra? Jeg har fundet udgang. Herhen. Er det udgang? Ja, det tror jeg. Jo, her kom vi ikke fra. Her. Kom vi derfra? Nej! Jeg vil se. Tager du det over til mig? Nej, du kom hen til mig. Okay. Undskyld, vi snyder ret meget. Ja, vi kan ikke finde ud af det her. Vi skulle aldrig have valgt det her map. Det havde været en del lettere, hvis det bare var et parkour-map. Nej, ikke parkour. Okay, nu går vi game. Så. Vi har fundet den! Skeleton Ken. Virkelig? Ja, virkelig, Lauke. Virkelig? Totalt meget virkelig. Hey, kan du ikke give mig din gamle bue og en pil? Nej, jeg har selv 5 pile. Din gamle bue. Den er næsten brugt op, er den ikke? Nej, okay, det er den ikke. Okay, vi er bare totalt cheated. Har vi ikke været her? Fuck, er det Wither? Nej. Fuck, hvor ser det dumt ud. Den er totalt tilbageslag. Okay, jeg sidder i spindet. Du er totalt død. Der kommer bare flere og flere. Kan man ikke dække de der huller til? Nej. King går efter mig. Eller jeg ved ikke, om det er King. Den har fucking tilbageslag. Hey! Hvordan? Dø, Dims. Hvorfor kan jeg ikke gøre skade på den? Jeg slår på den, men jeg kan ikke ramme den. Okay, hvad sker der? Man kan ikke ramme den. Eller er det mig, der bukker, eller hvad? Jeg kan ikke bare finde et andet map. Eller klare den på kreativ. Nej, ikke mere snyd. Men Lauke, jeg bukker. Jeg kan ikke slå den. Det kan jeg sgu da heller ikke. Kan du ikke slå den? Jo, okay, nu kan jeg den. Du ser, fuck, den har meget tilbageslag. Ej, hvor er den grim. Det er bare den der guldhjelm med min texture pack. Det passer bare Min ikke. texture pack er virkelig grim til det her. Hvorfor gør jeg mig hele tiden game mode 0, når jeg allerede er? Jeg ved ikke hvorfor. Du er bare bange for at snyde mere. Hey, jeg skyder den fra den her side, mens den går efter dig. Vi skal bagtage den. Bagtage den. Det lyder underligt. Fuck, den er nede i gulvet. Hvad sker der? Min er ikke nede i gulvet. Det er den med mig. Jeg kan ikke ramme den. Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke... Okay, på en eller anden måde skal vi få den... For jeg står og hopper den, og så bagtager du. Bagtager. Lauke, nu må du holde op med de sjovfle udtryk. Den har sygt tilbageslag, den der. Skynd dig, før jeg dør. Alala. Jeg vil gerne vide, hvilke potions den der har. Den har rigtig mange af dem. Jeg forstår ikke, jeg har på en eller anden vej. Hver gang jeg dør, så gør jeg mig lige game mode 0. Det er fordi, Selvom jeg allerede... det er fordi, du er vant til at lave kreative verdener. Nej, det er bare fordi, at jeg er vant til, at... Jeg vil slet dejligt. At jeg teleporterer mig hen til dig, når jeg dør. Fordi at... Men her er der... toilet. Fordi at der er... Okay. Fordi at... der er... der ikke er spawn point, men der er spawn point her. Den ramte mig i maven. Og jeg har ikke en eneste pil i mig. Der var det død. Den der. Dø, det ud af mig. Den er mega overpowered. På en eller anden måde skal vi få den til, at den ene tager opmærksomheden. Sådan der. Jamen, Jeg tager opmærksomheden, du skyder den. Man kan ikke slå på den, Lauke. kan man ikke. Nej, det kan man ikke. Den har alt for syge potions.
virkelig... Hvad? Den sidder fast. Hvis vi bare sørger for, at den bliver ved med at sidde fast der. I spillet. Sidder den fast i spillet? No. Det var mig, der stod fast i spillet. Den tager livet af mig. Bogstaveligt talt. Hvor er den? Den er efter mig. Den er nede i gulvet ved mig. Den er ikke ved mig. Jeg spiser lige lidt. Det er en sindssyg... Okay, jeg bagtager den. Jeg kan stadig ikke lide det. Lauke. Nu må du altså lære at tale ordentligt. Nej, den kan skyde mig, og jeg kan ikke skyde den. Hvad er det for en vane? Jeg gør mig hele tiden game mode nu. Den er sindssyg. Okay, Lauke. Jeg tager opmærksomheden, og du giver den baghold. Bagholdsangreb. Hvilket også lyder klart. Yeah! Gimme! Jeg vil have diamantbukserne. Nej, du har allerede diamantbukser. Nej, jeg har ikke. Sidste gang, der var nogen, der tabte diamantbukser, ikke? Så var det dig, der fik den. Ja, men de var brugt op næsten. Ja, Og det er de her men også. Lauke, kan du se det lidt unfair i det, at du får... De er bare fucking overpowered. Ja, og derfor skal jeg have dem. Jeg har pladen. Det er nøglen. Prøv at se, så putter man pladen lige der, og så åbner døren. Gæt, hvad der kom ud af den. Der kom en rigtig god bue. Hvad kom der ud af den? Der kom en rigtig god bue og helbredningselixir ud af den. What the fuck? Nu er jeg bare her. Let's go inside the mansion. Fuck. Jeg gik derind, og så lige pludselig så kom jeg bare sådan her. Se, Wow. se, okay, Nice. lad os gå indenfor. Eller sådan noget. Nej. Before entering the hero prize, bla bla bla. Nå ja, jeg skal lige read the crest. Okay. Det er der. Get in the mansion and find the... Et eller andet. Bla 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 bla. Fuck, der er noget med en heks. Bla bla bla. Nej. Let's go. Ikke heks. Okay. Jeg hader hekse. Det er virkelig... Hekse og Minecraft. Det dur bare ikke. Hvorfor opfandt de heksene? Så der er ingen, der kan lide dem. Og det giver heller ikke mening, man får glowstone dust, hvis man dræber dem. Det er også bare fejl. Du gør dig. Der er party derinde. Total party. Jeg dræber ham her med diamantskoene. Lauke, hjælp mig. Nej, jeg dræber. Hjælp mig. Ja. Kan vi ikke finde et andet map? Nej, du må ikke gøre tingene skuffet. Yeah, han døde. Du døde også. Yes. Yeah, du døde. Yay, han døde, og så døde du. Nej, jeg er ikke død. Nej, men det sagde du. For det var mig, der var død. Giv mig din chestplate. Jeg vil ikke videre kede. Slaying my sword like a boss. Så spawner man selvfølgelig her. Der, hjælp mig! Give me that! Diamantsværd! Virkelig? Det lignede det i hvert fald. Lauke, hjælp mig lidt her. Er texturpack ikke lidt dårlig, hvis du ikke engang ved, hvordan et diamantsværd ser ud? Jeg aner ikke, hvordan noget ser ud. Armor, hvis man har en hjelm på, ikke, så kan man slet ikke se ens ansigt. Jeg troede, det var noget, der lå på jorden. Jeg har et liv. Jeg blev Så må du bare håbe på, at du kan overleve. skudt af et skelet, uden jeg vidste, jeg blev skudt. Diamantsværd. God, der er en, der har diamantsværd. Der stiger. Det var det pynt. De fører ikke nogen steder hen. Der er pile, dem har jeg ikke brug for, fordi jeg har Infinity. Og det er vildt
og regner. What the fuck in... Okay, det er ikke en stift, det er bare en zombie. Giv mig din chestplate. Giv mig din chestplate. Giv mig dit... Du har bukser. Nø. Så. Den smed noget. Jeg tror, du fik den. Lauke, kan du se noget i min inventory, der ligner det? Guldklam. Hey, Victor. Jeg vil handle med Victor. Jeg vil hente... Du har ikke nogen guldklumper. Jo, jeg har. Har du det? No! Lauke, hvis du skyder på mig en gang til, Okay. så slår jeg dig ihjel. Bogstaveligt Giv mig talt. den. Det er I klart. virkeligheden. Du har diamantbukserne, så må jeg få diamanthjelmen. Skulle ikke... Så får du diamantbukserne. Hvad siger du til det? Nej. Nå, men så kan jeg desværre ikke Skulle man handle ikke med bruge dig. guldklumperne til et eller andet specielt? Jo, man kan bytte for en diamanthjelm, men jeg har ikke nok. Hvor mange har du? 0. Jeg skal have noget mad. Jeg skal have noget mad. Gud, ja, det skal jeg også. Kød. Gimme! Hey, ham her kan man købe rustning på. Man kan Ja, det ved jeg. Hvor er ham, der giver mad? Det er ham den anden. Nå. Ja, jeg har 7 bøffer. Hey, gå lige væk fra. Sådan der. 4 guld. Hvad vil du helst? Få 4 guldklumper for en hjelm eller en chestplate? Eller bukser? Chestplate beskytter mest. Ja, det ved jeg. Men det kan være, at den der chestplate er dårligere end hjelmen. Nej, jeg tror, de har de samme enchantings. Lauke. Jeg har brug for lidt hjælp. Der er en, der har mad i hånden. Ej, prøv lige at se med min ting. Ej, nice. Du skal have den her ting tilbage. Giv mig dit sværd. Tab det. Lad være, du går ned i jorden. Dum dims. Jeg hader, når de går i jorden. Det er irriterende. Hvor er den dum. Slay my story like a boss. Say. Ja, jeg har det mindste fået rimelig mange point. Eller XP. Level 24. TP'er du? Wow, den her OP. Hvordan fanden skal man nogensinde få den slået ihjel? Og så en diamantsværd. Og please tape det. Den tabte! Fik du det? Ja. Så må du få mit jernsværd. Nej, jeg har et jernsværd. Så må du få min bue. Jeg har en bue. Det er unfair. Du har både bukser og sværd. Så får du mine guldklumper. Hvad siger du til det? Ja. Yeah. Okay, det er ubrugeligt, for vi har Infinity. Okay, værsgo, tag dem. De ligger der. Jeg går hen til Victor. Du kan ikke bruge 2 til noget. Så havde jeg jo nok allerede. Jeg laver mit kød Play op. my door like a boss. Say, Jeg har 1 rådden kød. Jeg går måske lidt for meget hen til Victor. Victor. De taber så meget armor. Og mine diamantbukser er næsten døde. Man kan få en potion af 1 guldklump. Det synes jeg ikke, du skal gøre. Jeg har masser af lavbær. Prøv lige at se, hvor god den er. Hey, hvad er det så købe en til os hver? Ja, godt. Godt. Jeg vil rigtig godt lide ham der Victor. Ja, nu har vi en til hver. Kom her, kan I ikke løbe ud? Må man gerne dræbe dem? Nej. Det må man ikke. Her har du en mega overpowered potion. I love to be OP. OPMP. OPMP, overpowered Minecraft players. That's what we are. Jamen, vi må jo hellere leve op til navnet. Ja. Så vi har overpowered potions. Jeg har et overpowered sværd. Jeg har ikke et overpowered sværd. Nu er det totalt. Du har rimelig dårligt sværd, faktisk. Stensværd. Skal du gå ind? Jeg har også jern. Men det er næsten brugt op, er det ikke? Nej, overhovedet ikke. Nu kan han hælde. Bukser. Bukser. Jeg er fuld armor. Ind i lavaen. Ikke dig. Den her. Ind i lavaen. Eller på en måde ikke, fordi så får vi ikke den drops. Okay, den tabte ikke noget alligevel.
Der var... nej, der tager jernsvær. Gimme. Jeg fik det. Jeg har både jernsvær og diamantsvær. Det er snyd. Skynd dig, før jeg dør. Skynd dig, jeg bliver voldtaget. Ind i lava. Skynd dig, nu er TP. Okay, hvis du siger det. Den snød nogle sko. Til dig. Jeg tager det røde kød. Prøv at se på mig. Kig på mig. Kig på mig. Ja, Lauke. Prøv at kigge på min skærm. Prøv at se. Ja. Prøv at se. Ja. Jeg har set. Fuld armor. Ja. Ind i lavaen. Jeg har set. Prøv. Ja. Lauke! Jeg faldt ned. Herned. Nå, okay. Jeg troede... Jeg faldt sådan et sted ned, hvor de troede... Den her har vildt tilbageslag, mand. Jeg kan ikke komme tæt nok på den, til at jeg rent faktisk kan ramme den. Virkelig, hvis de har tilbageslag, har de mega meget tilbageslag. Skynd dig, what the fuck, den der har en mob spawner på hovedet. Ja. Det er lidt weird. Det lignede en lampe på min. Jeg lægger. Lauke, skal vi ikke være lidt andet map? Diamantsvær. Gonna kill your, I need the XP. Yay! Jeg fik ikke noget XP. Nej, Jeg er level 27. Hvis jeg finder en enchanting table, Der er jo så er jeg solgt. Der er jo keep inventory true. Ja. Og lad være med det der. Lad være. Det her er ikke PvP. Okay. XP. Det er mig, der fortjener levelsene. For jeg har... Jeg er kun level 21, så det er mig, der fortjener. Nej, for det er mig, der slås mest. Ej, de der med mob spawner på hovedet. Jeg har fundet noget. Boss fight, Satho, the Maze. Sygt tilbageslag, mand. Og jeg er død. Skynd dig, teleporter før jeg dør. Skynd dig, teleporter, for jeg dør. Jeg går ikke ud i lavaen. Så fik du mig til at... Og mine bukser er udløbet. Så må jeg til nogle grimme bukser. No, jeg har ikke flere bukser. Jeg vil have fuld diarmor. Eller nej, jeg vil have fuld armor. De bukser! Mig? Uden gav chestplate. Jeg har rigtig mange chestplates. Jeg har mange sko. Hey, giv mig en chestplate. Jeg har ikke nogen. Okay. Næsten alle de mobs, jeg dræber, giver en chestplate. Her. Givet mig en lidt bedre en. Så, nu har jeg fuld armor. Jeg har kigget den der kiste. Ja. Og vi skulle indenfor. Jeg fandt en eller anden knap, der førte ind til en boss fight. I en labyrint. Nej. Det er en maze. Why labyrint? Lauke, det var den grimmeste blanding af dansk og engelsk, jeg nogensinde. Why en labyrint? Why? Lauke, at jeg siger, det er ikke ens betydende med, at du skal Why blive en ved. labyrint? Mob spawner. Lava. Ind i lava. Med fuld diarmor. Fuck, hvor OP. Hey, tab noget af det. Og jeg døde. Fuck, jeg kan ikke det her. Jeg kan bare ikke mere. Jeg kan bare ikke mere. Jeg er sluppet forbi monsterne. Lauke. Se, Det der var er her, jeg hader det her skelet. Det har totalt tilbageslag. Jeg hader tilbageslag. Man kan se, om de har tilbageslag. Det er dem der med diabukser og sådan noget. Den er næsten immun over for mig. Fik vi nogle plade? Nogle plader? Ja, jeg tror, pladen skal i her. Vi har ikke fået nogen plader overhovedet. Jeg har ikke. Skal vi trykke boss fight? Skal vi tage den? Ja. 3, 2, 1 nu. Jeg kan ikke helt se hvor. Nå! Fuck, nu er vi et nyt sted. Nej, vi er det samme sted. Det er der ikke så meget boss fight. I've been expecting you. Fuck! I've been expecting you. Den har ventet på os. Nej, nu faldt vi herned. Fuck blindness!
nej. Den værste af dem alle sammen. Nej, Ja. prøv at se. Det der græskar. Der er et fucking græskar med en gold hoe. Et Det er altså døden selv, det der. Hvorfor fanden trykker vi på den? Kan vi ikke Hvordan vælge kan et man andet skære med? et flyvende græskarhoved? Det kan man heller ikke. Jeg har fået blindness. Og... Mimi, jeg flygter. Og der er 4 græskarhoveder. Se, hvor du klarer dem. Jeg gemmer mig her. Nej, han spawner bare flere og flere, og græskarhovederne Det var ikke mig, der valgte det her map. Jeg har wither-forgiftning. Seriøst? Ja, det er det der, hvor ens hjerter bliver sorte. Ja, det ved jeg. Fuck, jeg har blindness. Ej, don't blindness. Er det der wither, vi slås mod? Ja, det er wither med underlig skin. Man kan jo putte texture pack på et map og server. De har nok også bare puttet texture pack på de der skeletter og sådan noget. Ja. Nej, jeg hader det der græskar. Det er virkelig uhyggeligt, og især med min texture pack. Og hvordan dræber man dem? De har... Fuck! Jeg hader blindness. Det er den værste af dem alle sammen. Jeg havde også det der græskar. Hey, man kan godt ramme dem. Kroppen er bare usynlig. Ej, jeg har dræbt et græskar, og jeg har level 28. Hvilket du sandsynligvis ikke har. Jeg ved ikke, om jeg rammer dig eller den. Hey, man skal ramme den nedenunder hovedet. Hey! Vi gjorde det, Lotte. Hvad med wither? Fuck, vi mangler wither. Det står meget, at den lige vil skrive til os, der stammer. I've been expecting you. Men nu er den bare... Nu gider den ikke. Nej, der stod en pig spawner. Den løber, den kan løbe den. Den kan fucking løbe. Den går efter sig. Ja, så må I jo bare hygge jer. Zombie-mutant-gris. Golden ingots. Har du tænkt på det? Fuck, ikke den wither. Ved du hvad jeg gør? Jeg drikker min mælk. Så. Får du det ikke igen? Har du stadig din mælk? Ja, for dem. Den er immun! Nej, immun! Immun. Og jeg er død. Et slag, og så er man død. Jeg ved ikke, om det er sådan med alle, men det skete for mig. Fuck, hvor har den vild armor! Den har også bare diamantarmor. Fuck. Blindness, man får blindness hver gang, man bliver slået. Og det gør det ikke bedre, at den har en spawner op på hovedet. Jeg ved ikke, Nej, hvad det den ser gør. også bare klamt ud. Ja, jeg ved ikke. Ja, jeg så en hjælp! Og den gav fucking... Dia-bukser. Den gav da også diamantsværk, gjorde den ikke? Prøv lige at kigge i dit inventory. Diamantsværk. Så har vi et hver. Og må jeg få de her bukserne? Du har dia chestplate. Nej. Og lige der sagde nej. Fik Ja, jeg den er blindness. vist enig i mig. Du burde give mig det. Lav, ej, seriøst. Du har Jeg vil- 2 diamantrustning ting. Okay, du får bukserne. Det gør jeg. Det kan du. Så tager du Samle dem mere. op igen. Ja, gris. Og de er næsten døde, Lauke. Det kunne du godt lige have fortalt mig. EVT. Man får hele tiden den der Jeg blindness slår igen. bare ud i luften. Brug mit sværd. Næsten op. Okay, lige nu har jeg ikke blindness, så det må man glæde sig over. Det... Kan vi ikke finde et andet map? Nej, nu er vi i gang med det her. Jamen, det her er uhyggeligt. Kan vi ikke spille på sæler? Men folkene bliver jo sure, hvis vi ikke spiller hele mappen. Jamen, hvad med, at vi siger, at det her var episode 1? Men så skal vi jo også lave en episode 2 ligesom. Ja, det kan vi gøre senere. Nej, vi Jeg kan får- ej. Altså, jeg får spastisk anfald, hvis der kommer flere monstre. I vil hellere en mob-arena. Hvis vi stopper den nu, så er det fordi, vi giver op, og vi ikke kan klare den. Og Nej, så er Lauke. Vi kan jo ikke optage det hele i en lang episode. Fuck, jeg hader det her. Men hvornår skal vi så optage det igen? Så skal vi huske, hvor lang tid. Senere i dag.
Okay. Okay, så siger vi farvel herfra. Jeg kan simpelthen Farvel ikke klare mere herfra. for nu. Der kommer nok en del 2, og hvis der ikke gør, så er det bare fordi vi... Er noobs. Ja. Ja, vi er ikke så gode til det der. Vi øver os. Nej, det er lidt for uhyggeligt. Der skal nok komme andre adventure maps, men måske Men ikke så- de der uhyggelige. Ja, så bliver det nok sådan noget som It's Better Together eller sådan noget puzzle map. Ja, hvis der er noget, I gerne vil have, vi skal spille, så bare skriv i kommentarerne. Så hej hej. Hej hej.